Der er ingen tvivl om, at Martinus Rørbye har brugt tegning og fortegning til det maleri med udsigten ud over Københavns Havn. Han slingrer måske en lille smule mere med penslen, synes jeg, i de arkitektoniske detaljer. Man kan ligesom se på de lodrette dele af vinduesnichen, der synes jeg, at penslen ligesom slingrer lidt i forhold til i Eckersbergs meget sådan lineale lige mure. Til gengæld så kan man ikke lade være med at blive meget, meget begejstret for at se, hvordan de fine penselstrøg i Rørbyes billede gengiver lyset og solen, der skinner ind på frynserne af gardinet og på det blanke bord, ligesom nærmest ja, får det hele i vinduet til at spejle sig ned i bordpladen. Vi har ikke lavet infrarøde undersøgelser på det her billede, men det har vi på et andet billede, nemlig af Christen Købke, udsigt over doseringen.